Ja, det er den dejligt. Ja, goddag. Du snakker med kriminalassistent Jensen her. Ja. Ja, goddag. Ja, vi har lige været, vi kunne se på vores borger, vi lige har hentet her, at han har ringet til dig. Ja, det er rigtigt. Ja, men vi har ham i gode hænder nu, og vi har en masse, vi kender ham godt. Altså, han har tilknyttet nogle gode psykologer herinde hos os. Hvad har han? Ja. Han er tilknyttet nogle par psykologer inde hos os, så... Nå, Ja. så kan jeg slet ikke forstå, hvad han kontakter mig. Nej, men han er helt ude af det nogle gange, fordi hans kæreste, hun er en værre en. Jamen, det kunne jeg godt høre. Ja. Men hun er gode, eller i gode hænder. Han er i gode hænder. Det var, vi ville også bare lige ringe til dig, sådan, så du ikke tænker, hvad fanden sker der det her, ikke? Fordi Ja, lige præcis. vi måtte have døren ind, fordi han er en type, han har sgu våben og alt muligt, han er lidt utilregnelig, ikke? Ja, jeg kunne godt høre det. Ja. Ja, men du skal i hvert fald have mange tak, fordi du ringer op og siger det, fordi jeg sidder jo lidt, så jeg tænker, hvad søren skete der, ikke? Ja, jo, det forstår jeg da godt, ja. Så Ja, så det skal du da have tak for. Ja. Jamen, det er bare så lidt, så må du fortsætte en god søndag. Ja, tak, og i lige måde, ikke? Jo, takker. Ja, Hej. hej.